Det er ret fedt, Magtisken, det her. Prøv at se den. Den er fed. Let's go, fellas. Alright, jeg har et move. Hvad hvis vi bare spiller competitive, men det er fuld random? You know what? Let's do it. Altså... Let's do it. Men vi dodger den lige, hvis det bliver Inferno. Absolutely. There's no fucking way, bro. Let's roll. Hey! Hvor han åbner kun det der? Jeg får bare lille hele tiden. Han beater the odds lige nu. Jeg skal have en Deagle Blaze. Hvor har du et arbejde? Ja. Hvad laver du? Hvis du siger avisomdeler, så skyder jeg dig lige nu. Hvad? Bro, avisopdeler, bro, så kan du åbne en case i måneden. Så... Det er sådan, det skal være. Bare en mini-mission. Ej, hvad er det to? Det er seriøst det værste arbejde, jeg nogensinde Oh! What? No way! Hvad? Bro! Det er løgn! What? Så du bare åbnet den i sport? Ja! Kan du den, mor? Jeg ved det ikke, men jeg greb lige den nedflor. Det ved jeg ikke. Mathias, du ved alt. Jeg var lige en, der greb ind med farvet, der bare ikke der. Politivåben... Nej! Det er team kaldet han! Det er lille hus Fountain. Nej, ikke Fountain. Det var... Det var... What? Fik jeg ham på side? Kim! Kim, ikke peek. Ikke fik. Ikke peek. Spiltiden. Han når det ikke træk. Det gør han sgu ikke. Han er ikke kid. Naskin. The goat. Bro, han crumbled. Prøv lige at tjekke den her, Så. Og den er Jeg kaldte mig. Jeg kan ikke. Pre-fired. Pre-fired. Bro, panik. Okay. Bro, du har great game. Bro, hvad fuck sker der? Alright. Nej, han er low. Alright. Ja. Hvorfor er den her Nova en sniper? Det plejer den ikke at være. Hvorfor er det folk, de skriver i deres chat, bro? Det giver ingen mening, bro. De finder bare på ord, den der. Er det svensk? Nej. 100% win rate. Og det kan man jo ikke. Der kan man jo ikke tage fejl af statistikkerne. De lyver simpelthen bare ikke. Loki, jeg skal fucking skide, faktisk.
Bro! Bro, jeg har skidt sådan 4 gange. Jeg fik you. Okay, jeg skal nok lige... vi tager lige den her. Au! Jeg skulle nok have gjort den. Åh, bro, det er bad. Hello, team. Vi skal vinde den her hurtigt. Bro, low-key måske en lille boost. Alright, sådan der. Alright. Er det banan? Jeg har købt en nade. Altså, det kan vi godt prøve bare at chukke en nade dernede, når det sker. Jeg tror det kills. Nade banana. Nice. Nice. Det var åbenbart lidt nemmere for dem, end det var for os. Men så tager vi da bare deal igen, så. Og det Og bare roligt, jeg kan en smoke til short. Kan du, Jeg er også nødt til at købe hans. kan du ramme os med den, så går vi long. Ja, for sure. Fuck. Ej, hvor var det ikke så godt. Hvad er det for en smoke, du har kastet? Det er din short smoke. Nå, du kan en smoke short. Sådan det. Virkelig skuffende. Bro gav den der bygning en afro. Så altså Premier som i det der, som i det tal der står ud for min Premier. Ja, så mit det rank, du har i Premier. Nå, okay. Det var jeg dum. Deres skole har et varmt profilbillede. Det er sgu. What the fuck, hvad med det der? Er det Pitbull? Sorry, det er ikke Pitbull det her, bro. Lidt. Bro, det er piste polka, bro. Bro. Han er straight up bare underbukser på. Bro, sweatshirt og underbukser er en combo, der går hårdt. Solbriller også. Det kunne godt være Pitbull, det der. Det kunne godt være Pitbull.